Flot, Asta. Og du er ikke engang 3,5 år endnu. Nej. Og så kan du cykle på Josefs gamle cykel. Kan du lige sige, hvor dygtig du er? Jeg er mega dygtig. Ja, det er du. Det er så flot. Det har du lige lært i sidste uge, ikke også? Ja. Og hvor er det, vi kører hen nu? På skolens legeplads. Og jeg var rigtig gerne mig. Jamen, vil du hellere lege end at cykle da? Ja. Skal vi op og lege så? Ja. Kan du sige bye bye? Bye bye. Hvad er det, du har i munden egentlig? Kaktus. Ja, det er en kaktusgajul.